Der står bare ass. Nå, du bare... Du måske råbe på mit ansigt, hvorfor filmer du mig, bror? Let's go! Gustav! Hvordan har de fået billede af din mor ind her? Oh my days. Hej med dig! What the? Oh my god, det er Granny! Jeg gik igennem muren! Jeg så hvad? Shit. Den er lidt bag os igen. Hvad er det der? Shit, det kommer. Det er en skål! Jeg blev spist af en skål! Hjælp! Hjælp! Jeg bliver spist! Gustav! Gustav! Hvad skal jeg gøre? Chris. Ja. Hjælp mig. Der er legit et spøgelse bag mig. Det ved jeg skal gøre. Jeg går tilbage. Jeg løber. Creepy billede. Hjælp mig. Der er et spøgelse bag mig. Hjælp mig, chat. Hjælp mig. Chat, hjælp mig. Type 1, hvis I tror jeg overlever. Type 2, hvis I tror jeg dør. Peace out.